I sidste uge var alle på gulvet 2 gange for første gang i år. Især den argentinske tango begejstrede dommerne. Det var tango. Det er bedste danske tango. Omdansen stod mellem Mads og Claudia og Mille og Mads. Det par, som vi nævner nu, er Bjørn, Mille og Mads. I aften er det semifinale. De sidste 3 par skal danse wienervals. Og som noget helt nyt, skal nydanserne danse med 2 professionelle dansere. Er du nu? Nu gælder det. Hvem ryger ud så tæt på målet? Og hvem når finalen? Årets Vild med Dans.